Vi skal lige have en kort gennemgang af, hvad der skete i går, hvor Miss Odelia angreb. Mistede første gang 20.000. Og jeg nåede faktisk ikke at hele imellem. Anden gang 15.000. Og det var overhovedet ikke den. Sidste gang 10.000. Og han sendte faktisk bare infantry hver gang. Den kom sådan lidt bag på mig, men han mistede en del. Så det var lige forhistorien.